Martin Andersen Nexø, Lønningsdag. Inde over åsene står skoven og sover, hvid og uformelig hyldet overdådigt ind i blød, ren vintersne. Kun hvor en fugl har sat sig og rystet sneen bort, stikker der en nøgengren frem, sort og skaldet og uhyggelig. De dybe kløfter er også snedet til, og den jævne lyng og de nøgne blå klippeflader. Det slanke, cypresagtige enebærtræ luder under et bjerg af hvide krystaller, og slåenbusken modner langsomt sine bær under boldets milde kulde. Sneen ligger højt i dybe stenbrud under åsen. Arbejderne må skovle og trille den bort for at nå ind til klippen. Og der hænger lange istapper ned fra granernes rødder, som stikker nøgne frem i brudets overkant. Og ned over landet, så langt man kan øjne, ligger der sne. Ned forbi småkrattet, ud over engene, hvor drengen løber på skøjter, ind over byvangen, lige ned til havet, der ligger en halv mil borte, dækket af drivis. Og solen skinner på det hele, så mildt og blåligt hvidt, så tandløst og kraftesløst, som en gammel mors smil. I havstokken ligger der en lille by. Den skylder klippen sin eksistens, og husene vender mange små ruder som overvågne øjne ind mod stenbruddet, hvor forsørgerne færdes. Jorden er mager, mest sten, men selve stenen bliver brød og giver fra uge til uge, hvad man bruger til at leve, stunder mindre, aldrig mere, men som regel står det lige til. Den lille bys tage skinner, røde gennem den hvide sne, rødt og hvidt. Det kunne se ud, som om man flagede for fattigdommen. Solen er ved at gå ned langt inde, og det hvide land får et let rosenskær. Og fra hver arne i byen stiger der røg, blå røg lige i vejret, som var arnens simple offer af tang og græstørv og kogødning taget til noget af de lunefulde guder. Kokasserne krummer sig, og tangen knitrer, og lørdagsilden flammer op, rede til at tage imod, hvad forsørgerne har købt på vejen hjem. Børnene stikker ansigterne ind til flammen, der glitrer i deres store øjne og rindende næser. Mødrene løber utroligt til og fra køkkenvinduet. Nu svandt solen. De skulle allerede være undervejs. Vejen kan følges i sine zigzag-linjer næsten helt op til værket, men den vandrende linje, der ved denne tid af dagen buner sig ned til den, hvor bliver den af. De skulle der vel ikke være faldet ind undervejs. Gud forbyde det. En anden kvinde folder sine hænder i opdukket græmmelse eller udstøder en bitter forbandelse, og hist og her græder et barn af sult, så det høres langt ud. Arbejderne har set solen gå i bjerge og røgen stige op fra hytterne. De har rømmet op og lagt værktøjet til side. Nu står de i små klynger og venter værkejeren. Der lige henne på den anden af åsen ligger hovedgården. Derfra skal han komme. Fandens også, at man ikke kan få sine surt erhvervede skillinger i ordentlig tid, bare han ikke er rejst bort, ligesom forleden lørdag. Endelig kommer han fuldt af sin store hund. Han har skinposen i hånden, så der er altså penge på markedet i dag. Om en god halv time kan man være hjemme med ugelønnen. Det er ned ad bakke, og med 8 kroner i lommen bliver man let til bens. Værkejeren og hans arbejdere går og måler ugens arbejde op, brosten, skærver og trappesten. Den store mand skælder over en favn skærver, der ikke er lagt på jævn bund. Det giver uærligt mål, siger han. Svenske Anders tager imod skændene med bøjet hoved og håber på den måde at slippe nogenlunde skadesløs fra sit uheldige kneb, for nu har værkejeren jo ret til at anvende skøn i stedet for det ærlige, redelige favnemål. Værkejeren ser grundende på ham. Nå, ja, lad det gå for denne gang. Jeg ryger vel ikke af pinden for et par skilling, du kan snyde mig for, Anders, siger han godmodigt og begynder at åbne for posen. Der klinger bjælder hen over åsen, og en lille slæde med en kraftig hest suser hen ad vejen fra hovedgården. En flot fyr i pels og skinhue, værkejerens søn, springer af slæden og kommer hen til dem. Vil du med ind til byen, far? Stort lumberparty på hotellet. Har ikke råd i aften, svarer værkejeren. Sønnen peger med støvlesnuden på skinposen, men værkejeren ryster på hovedet og ser rundt på sine arbejdere. Sludder gamle. Arbejderne venter til mandag. Det er mønt at tjene i aften. Slagteren, du er allerede lidt anløben, og ganske ny mand grosserer. Der skulle være revanche på den slagter. Værkejeren står et øjeblik tvivlrådet. Så stikker han hånden i posen for at betale den første vand, men fanger i det samme den næsten truende ængstelighed, hvormed alle øjne hviler på ham.
og pludselig sætter han barsk ansigt op og siger, vi venter med at gøre om til mandag, folk, og han skriver ind til sønnen i slæden, der farer klingende op til hovedgården igen. Den lange arbejderrække bevæger sig ned af landevejens zigzagninger ned mod husene ved havet, hvor nu lysene skinner. Skikkelse efter skikkelse snegler de sig frem, ludende og trætte som triste illustrationer til den sætning, at gangen er en stadig afbrudt falden. Der er bjælleklang igen bag dem, som hurtigt kommer nærmere. Og værkerens store hund halser forbi. En for en blotter de sløvt og møjsommeligt hovedet, endnu før slæden kommer på siden af dem. De kender herren på hunden, og en for en retter de sig igen langsomt, bedækker hovedet og sender et træt ligegyldigt blik efter slæden, der kører frem som et espalær af gråbøjede nakker. Kun den nederste i rækken, han der går forrest, gør ikke mine til at blotte hovedet. Han er en krakiler, siger værkerejeren til sin søn. Han hører til disse socialister, som de har så mange af over. Men han får afsked en af dagene, så snart vi kan undvære ham. Men sønnen griber pisken, slår et lystigt smæld over arbejdernes hoved og slipper med snærten huen af ham, så den triller i grøften.